Altså, det er jo ikke fordi, jeg er sådan en pimp eller sådan noget, vel, men altså, jeg har en ung dame til salg. Hun er fra 1985, og altså, udover hun har en fantastisk god mus, så kan hun faktisk godt lide sådan lidt en fast hånd på roret, så hun gør lige præcis, hvad hun bliver bedt om. Og så ligger hun faktisk lige her. Hun hedder Trolle. Kom med ombord, så skal jeg lige kigge hurtigt rundt. Altså, prøv lige at se en arbejdsplads. Der er simpelthen plads til det hele her. Der er hele familien kan være her, og så kan man faktisk godt. Der ligger nogle fiskeflag, kan I se. Man kan også tage ud og fiske. Hernede, der har vi motoren. Den ligger super fint. Der er en garnhaler til dem, der har brug for det. Og hernede, det er næsten det allerbedste, fordi her har vi nemlig en dam, og der kan vi putte fisk eller kold øl ned. Altså, vi skal bare lige huske, at vi må ikke være fulde, når vi sejler. Men det kan bruges til det her. Begge dele måske. Lad os gå en tur ind og se, hvad der er inde i styrehuset. Kom med hen. Som I kan se, der er det, der skal være. Der er en rigtig fin GPS her. Der er selvstyre. Radaren, den er vist ikke så god. Men ellers så, at det hele virker. Som sagt, hun vil gerne have et fast hånd på rattet her. Og ja, der er lidt af det hele. Der er også en kahyt hernede, man kan tage ned. Prøv at kigge ned. Der er simpelthen både det ene og det andet. Og man kan jo, ja, man kan også sove. Så man kan alt dernede. Hvis du vil have en fantastisk båd, giv mig et kald. Skriv til mig. Så finder vi simpelthen en aftale på det her fantastiske lille fiskebåd her.